Så sidste runde. Kom så med nogle flere. Yeet. Sådan. Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Fortnite Save the World. I dag, der skal vi ind og spille på Halloween-mappet, også kendt som Hexylvania. Fordi jeg mangler nogle quests der, og man får en masse candy, så man kan få en masse, lamaer. Event-lamaer. Og de er sgu dejlige at få, fordi så kan du jo komme i højere power level og nye våben og så videre. Så jeg tænker, vi skal ind her. Vi skal ind og få nogle V-bokser sådan lidt. Så det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Okay, der er ikke V-boks i den her mission lige fra. Men det arbejder vi på, okay? Så lad os se, hvor hurtigt vi kan klare det her map, fordi hvis vi ødelægger alle encampments, jamen så stopper missionen. Nå, okay, vi kommer midt ind i et game. Ja, okay. Fedt. Så skal vi bare lige udforske de her steder her, jeg lige mangler, fordi det er en del af min mission. Jeg skal lige rundt omkring mappet og finde nogle forskellige ting her. Så hvis I ikke allerede har spillet Save the World Hexylvania, jamen, det kan jeg klart anbefale sig. Det er i hvert fald, jeg synes det er awesome. Mappet, det er i hvert fald fedt. Okay, jeg kan ikke finde rundt i den her kæmpe, kæmpe borg. Der er et eller andet herinde. Okay. Så skal vi lige herind. Åbn den her. Yes. Okay, det var brutalt. Fantastisk. Jeg elsker det. XD. Okay. Og så er der en her, en statue, vi skal udlægge. Okay. Og der er ting over det hele, altså. For dalen. Okay. Der er endnu en statue. Og der er et eller andet hernede i kælderen. Hvad sker der hernede? Er jeg lige gået op for at gå ned igen? Nå, det er her om bagved. Det er her om bagved. Okay. Så skal vi lige herom. Sådan. Og åbne den. Fedt. Og det var alle. Okay, super. Fantastisk. Nu skal vi ovenpå igen. Fordi vi mangler en et eller andet sted. Hvor kommer jeg op hen? Okay, jeg kan ikke finde rundt. Her, nej. Op ad trappen. Sådan. Okay, så hvor skal vi hen? Ray, snakker du færdig, mand? Åh, Ray. Hold nu op. Vi har ikke brug for alt det der. Jeg kan karate spark, der kan jeg. Kapow. Og så ligger du på jorden. Okay, endnu en statue. Sådan. Okay. Og så er der ikke mere. Okay, så skal vi undersøge nogle andre steder, vi måske ikke lige har været endnu. Hvor kan vi gå hen? Vi kigger lige her på mad. Der er noget lige her foran os. Okay. Der er en masse ting foran os. Super. Det er jo fantastisk. Det er jo lige det, vi skal bruge. Er der nogle statuer her et sted? Herinde? Nope. Hvad med... Hvor skal vi hen? Hernede. Ja. Lige præcis. Jeg glemte, at jeg kan dobbelthop. Fordi ham her, han er ninja. Åbenbart. Det var ikke lige min første tanke, at varulven vil være en ninja. Men det er han. Og han får boostet stats i løbet af aftenen og natten. Så det er fedt. Det er derfor, jeg har blå skin-agtig haløjse på min ben. Det er bare for at indikere, at jeg er blevet boostet. Og jeg snakker ikke om i Overwatch, da jeg ikke blevet boostet. Åh, dårlig joke. Okay. Der er et eller andet. Don't go in the basement. Okay, vi går i kælderen. Det gør vi. Der er ikke noget hernede. Absolut ingenting hernede. Der er ingenting. Ej, jeg bliver snydt. De sagde faktisk, at man ikke skulle gå derned. Det er nok derfor, der er slet ikke noget. Mere ammo. Der er ammo over det hele. Altså, easy. Vent, der. Der er endnu en statue. Og så mangler vi en. Vi mangler en enkelt statue, for at vi kunne færdiggøre det her. Okay,
Der er en masse huse hernede. Masser af huse hernede. Okay, fedt. Yeet. Og vi siger yeet. Og så skyder vi lidt her. Og oh, ja. Yeah. Sådan. Og så kommer vi væk med alle dem. Det er fedt. Åh oh, ja. Yeah. Det er godt. Ej, jeg hader bierne. Jeg hader bierne. De er så irriterende. Det er virkelig det eneste, jeg ikke kan lide. Det er bierne. Og så dem der, når de kommer lidt for tæt på dine bygninger. Men altså, dem kan vi godt. Du får et karate-spark, gør du, mand. Sådan. Okay. Tag også lige det her blue glow. Nå, okay, der var en trold i. Fed. Easy. Det er godt. Okay. Lad os... Er der ikke noget her? Det her, vi har været, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Okay. Jamen, så går vi bare videre. Vi går videre. Der er ikke noget den her vej. Vi skal herop. Der er en lille boks her. Er der noget spændende i? Nope. Okay, okay. Rolig nu, Ray. Jeg gider faktisk slet ikke høre på dig lige nu. Normalvis er du sjov, men lige nu der er du faktisk bare forstyrrende. Okay. Hvad har vi? Vi har et dormant encampment. Det skal vi ikke bruge lige nu. Og så er der en borg der. Er det den, vi startede i? Der er sandsynligvis to borg. Det er mere det. Har vi været her? Er det den borg, vi startede i? Det er det sandsynligvis ikke. Jo, nej, måske. Det ved jeg ikke. Hvad sker der, hvis vi ødelægger det her? Er der en kælder eller noget? Det er der. Okay. Der er heller ikke noget hernede. Det er her, vi har været. Okay. Vi tager lige den her ammo-box, for de altid tager ammo-boxes. Du kan ikke have nok ammo, medmindre du har fyldt, ligesom jeg har på alting. Men det er en anden side af sagen. Det er en helt anden side af sagen. Okay. Vi har det her en campen heroppe. Skal vi ikke lige nakke nogen? Skal vi ikke lige nakke dem? Jeg tænker godt lige, vi kan nakke dem. Okay. Wow, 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 wow. Så kom der lige pludselig rigtig mange. Kan I så æde dem der? Æde nogle ninja-stjerner, kan I? Og så glider vi lige igennem her. Sådan. Og så hopper vi videre her. Vi har boostet stats. Det er simpelthen fantastisk. Åh, her. Og dengang jeg prøvede ham, der spillede jeg om dagen. Det var sgu ikke så godt. Så var han faktisk sådan rimelig svag. Eller han er jo ikke svag om dagen. Han er bare ikke lige så god. Lige nu der er han faktisk ekstremt god. Okay. Kan vi ikke lige samle jer alle sammen, undtagen jeg... nu skal jeg heller ikke falde ned, vel? Okay. Yeet! Sådan. Det er bare lige for at spare på ressourcerne her. Og så de sidste, de kan jo bare lige... De kan bare lige skydes, og så får et karate-spark. Sådan. Det er lækkert. Og så skal vi lige... Vi mangler lige dig dernede. Hvorfor skal du også være så træls? Okay. Så sidste runde. Kom så med nogle flere. Yeet. Sådan. Og så... Igennem her. Ja. Og så karate-spark nogen. I jer to. Jeg tre hedder det så. Okay. Og så skyder vi lige lidt på jer. Au, nu begynder jeg at tage skade. Det er selvfølgelig ikke så godt. Det er fordi, der er de der bier over det hele. Ej, få dem fjernet. Sådan. Okay. Nu kan vi komme videre. Der er endnu et derovre. Nu er vi i det mindste klar missionen. Så nu kan vi ikke fejle den. Det er altid noget. Okay. Er der nogle huse eller noget, vi godt kunne tænke os at komme ned forbi? Sandsynligvis hernede. I don't know. For sure. But, lad os lige kigge. Det er et skur, det skal vi ikke bruge. Er jeg blevet snydt her? Det er sikkert mig, der har kigget på noget helt forkert. Lilla lys. Damn, sejt. Okay. Og der er noget der, det skal vi ikke bruge. Hvor er der noget hen? Så er der ellers kun den der borg tilbage, er der ikke? Og så nogle, måske nogle små dungeons, nogle steder, jeg ikke lige ser. Men ja. Nå ja, hvad er der her? Ingenting. Lad os gå videre. Der er i hvert fald nogle huse hernede. Og jeg tænker, at de kan godt indeholde et eller andet. Håber jeg. Er der ikke noget herinde? Der er ingenting herinde. Absolut ingenting. Kan vi ikke lige finde den sidste statue? Det havde været rart. Hvis vi lige kunne finde den sidste statue.
I stedet for at jeg går ud af missionen og mangler en enkel. Det er træls sådan noget. Det er sådan, det er faktisk virkelig irriterende, når det sker. Det ser ud til, at vi skal ind på midten af banen, for at vi har en chance. Ellers så skal de poppe op lige i ansigtet af os her om lidt. Jeg tænker, der var nogle bygninger her, så måske er der noget lige her rundt omkring. Det er der ikke til sydladende. Det er selvfølgelig også rigtig irriterende. Der er en kist, den tænker jeg lige, vi tager. Og så tager vi selvfølgelig også lige lidt ammo. Og så mister jeg det hele alligevel, men altså... du kan ikke have nok. Du kan ikke have nok. Det er godt. Det er godt med noget ammo. Det er ligesom V-Box. Du kan ikke have nok. Åh, det er godt. Prøv at se, nu løber jeg ikke lige så hurtigt mere eller noget, fordi det er ved at blive dag. Ej, det er træls. Faktisk rigtig træls. Det er lidt irriterende. Kan jeg ikke bare have boostet stats hele tiden? Ja, det tænker jeg nok. Okay. Ingenting her. Det er jo fedt. Det er skide godt. Okay, hvad med her? Har I ikke et eller andet til mig her? En statue? Bare en enkelt statue? Eller en kælder eller et eller andet, jeg lige mangler? Okay, hvad mangler jeg helt præcis? Hvis du går ind her, quest, og så event. 100%, nice. 90%, det er så den statue der. Jeg mangler en enkelt borg. Og jeg mangler 3 kældre. Og jeg mangler... Resort and Spa. What? Okay. Lidt mystisk. Lille smule mystisk, men det er fint. Det er fint. Okay. Hvad med her? Er der noget her? Der er noget, nogle andre har en mission med, men ikke mig. Okay, det er selvfølgelig en lille smule træls. Hvad med... Hvad? Jeg er hernede. Come on. Nej. Det er også okay. Jeg havde ikke brug for det eller noget. Og der er ikke noget, der bare lige jeg misser her på mappet. Det er der ikke, nej. Det ser ikke sådan ud. Det er selvfølgelig lidt træls, kan man jo sige. Lad os gå tilbage til borgen. Der må være et eller andet, vi misser her. Det må der være. Det skal der være. Hvis der ikke er det, så tuder jeg. Og der tror jeg rigtig meget fall damage. Det er selvfølgelig en lille smule ærgerligt. Lille bitte smule ærgerligt. Ej, der må være et eller andet. 2 minutter. Okay, Ray. Du normalvis, så er du fed, og du er sjov, og du grineren. Men lige nu, der giver du bare stress. Og det gider jeg ikke. Okay. Er der noget spændende hernede? Vi kan gå endnu længere ned i kælderen. Det gjorde vi sidst. Der er ikke noget hernede. Der er ingenting. Og det her, jeg havde været... Hvad hvis vi går endnu længere ned, og endnu længere ned? Okay, nu er vi så også nede i bunden, kan jeg så fornemme på det hele. Men mindre der er noget heromme på den anden side af det her. I don't know. Er der det? Nej, der er ikke. Okay. Hvad hvis vi undersøger herop? Er der noget heroppe? Vi skal lige fjerne det her. Sådan, så kan vi komme op. Nej, det kan vi ikke, for det er ikke den vej. Åh, ja. Jeg hader det her. Og man kan ikke bare grave sig ud, fordi så er der bare jord. Eller et eller andet. Åh, det er den her vej. Og så er det op her. Og så er det op her. Og så er det op her. Okay, der er en trone. Og sådan lidt spændende. Ja, ja. Jeg har ikke fået min kongekrone endnu, men den kommer. Den kommer. Jeg kan da godt flytte ind her. Vi skal bare lige gøre det lidt mindre creepy. Så havde det jo været perfekt. Åh, ja. Kong Foxy, det er mig. Kong Foxy den anden. Jeg ved ikke, hvem den første er, men den anden. Fordi... Ja. Yeah. Okay. jeg ævler. Og der er tilsyneladende ikke flere statuer på det her map. Det var ikke mange statuer, der var. Det er selvfølgelig rigtig ærgerligt. Men der er sådan... Der var en vampire... Hvad hedder de? Hvad kalder man de der? Diver? Vampire diver? I don't know, man. I don't know. Hvis de kommer lige her rundt om. No! Vent, kan vi slæse med dem? Sådan. Skal vi ikke lige tæske dig? Og så... så må vi ikke mere. Okay. Jamen, det er også fint. Vi har fået en lille bitte smule ud af det. Okay. Sådan.
Og jeg gjorde alligevel meget skade, selvom jeg bare gik rundt. Okay, jamen fedt. Vi fik i det mindste XP, det er altid noget. XP, det er godt. XP, det er skide godt. Lad os gå videre. Åh ja, nice at de sådan skinner. Det er nice. Det minder mig lidt om Sans, men det er så en anden side sag. Sans, han er awesome. Det er han. Okay, lad os back, return. Sådan, vi return før alle andre. Ved de overhovedet, man kan skip det her ved at spamme escape? Nej, det vidste de nok ikke. Okay. Jamen, hvad har vi her? Hvad har vi vundet i den her mission? Har vi nok til at åbne en lama? Det kunne være sjovt. Det kunne være lidt sjovt. Okay, vi har noget gul. Vi har Home of the Grave. Okay, hvad mere? Noget mere candy? Ja, tjak. Har vi ja, lad os lige åbne en. Kom så. Lumberjack. Sådan. Yeet. Og så er der en masse halløjser. Kan vi bruge det til noget? Vi får et valg. Okay. Outlander eller Constructor. Jeg har flest Outlander, tror jeg. Så jeg bliver nok nødt til at tage det her. Hende havde jeg nok i forvejen. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Endnu et valg. Okay. Måske har jeg den der. Jeg har ikke den der. Sådan, jeg tænkte nok, det var den. Okay. Fedt. Super. Havde jeg den? Det skal jeg så lige finde ud af nu. Hvis vi går til Armory, Collection Book. Nej, det havde jeg ikke. Men jeg havde heller ikke hende her. Rip. Det skulle jeg nok have gjort i stedet så. Det går. Det går. Hun er nok ikke så god, er hun? Ved jeg ikke. Nej, hun er supporter. Det gider vi. Jamen, fedt. Det var da godt, det der. Vi kan få en Legendary Survivor. Kom så. Og så får vi bare den der. Men den har vi jo allerede. Hvad skal vi bruge det til? Helt ærligt. Okay. Så smider vi ham her ind. Værsgo. Okay. Jamen, tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, I nåede den her video. Kunne I godt lide den, så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken, hvis I ikke allerede har. Job i Discord server. Og så ses vi selvfølgelig bare næste gang.